Men det vi gerne vil med projektet Vælg med hjertet, det er, at vi vil gerne tale uddannelse med både elever, de unge og forældre på en anderledes måde. De film, vi har lavet for Region Sjælland, det er nogle film til erhvervsskolerne, og det er en slags debatfilm eller dilemmafilm, som er konstrueret til at sætte en dialog i gang. Det, der er anderledes, det er netop overskriften, der siger Vælg med hjertet. Vi går simpelthen ud og taler om, hvad er det, man godt kan lide. Så går vi også ud og taler om, hvad er der for nogle tabuer i forbindelse med forskellige uddannelser. I projektet Vælg med hjertet, der har vi fået lavet noget nyt materiale, som består af nogle film, hvor i der er nogle dilemmaer, som vi tager op med både forældre og elever, når vi går ud i, og møder dem ude i skolerne. Jamen et dilemma kan jo selvfølgelig være, at man faktisk klarer sig rigtig godt i skolen, og de fleste, der klarer sig godt i skolen, de skal per automatik på gymnasiet. Det skulle jeg også selv, og det er måske bare ikke altid det rigtige valg. Og et dilemma er så, jamen når nu jeg egentlig godt kan klare gymnasiet, er det så forkert at vælge det fra, afskære mig selv fra noget? Det, som erhvervsskolerne i Region Sjælland håber på med det her projekt, det er netop at gå ud og tage en debat op omkring uddannelsesvalg. Vi går ikke ud og fortæller, hvad der er rigtigt og forkert, og der er rigtig mange uddannelsesmuligheder. Men vi vil bare gerne lægge op til en debat omkring, at man måske skal tale uddannelse på en anden måde.